Kom nu. Nej, det skal jeg. Nej, det skal jeg. Patrick. Kom nu. Det var ikke sidde der. Måleenhed ned SHU. Will hit units. Ja, nu står du en halv en bare nede ved lortet. Så det er lige frem en kemisk udmåling, kan jeg regne ud. Så du kan, vi vil ikke være med. Nej, det er... Vi hæpper gerne. Det er mål skulle hvile. Og vi peger også fingre, når du står og har svedt. Kom nu. Tøstreng. Nu gider vi ikke se, hvad en af det ene. Patrick viser, at du har hår på brystet. Der er ikke nogen af jer, der får tæsk. Men hvor er der ikke hår på? Det er netop derfor. Nej, der er ikke nogen af os, der får tæsk, hvis vi gør det. Det er bedre. Men hvis vi ikke gør det, så bundet altså. Kom nu! Skal vi tage den her del, eller skal vi dele den? Det er nok det samme. Skal vi dele den? Nej. Jo, lad os nu prøve. Nej. Du får højst en svedetur, og så... Ja, det er også rigtigt. Jeg giver Brazilian Wax. og ødelægge min gode aften med en... Din aften, den bliver ikke mere ødelagt af, at du spiser den der. Jo, det vil jeg da sige, den gør. Det er højeste grad. Kom så. Du har sgu også den hjerte. Fuldstændig tøstreng. Kom så, og det skal tykkes. Ja, så man lige får... Rigtig godt. Den fulde oplevelse. Ja, det er lige præcis. Har du tjekket, der er toiletpapir ud så i det? Godt så. Det vil vi gerne se. Underbukserne, de tager det. Det er første lag. Ja. Og så ned med den. Det var godt med kerner og ting og sager. Ja, det tør jeg sige. Starter i... Ja, det er jo. Det er godt, Patrick. I er stolt af dig. Nu kan der komme med i klubben dernede. Nu kan der komme med i klubben. Jeg er i lortklubben. Det er godt, det er kun ikke stærkt. Det er de brændte røver. Nu kan du begynde at mærke det i ørerne. Først i morgen. Lige nu der lukkede jeg faktisk en lille smule af bakserne af peberfrugt. Nej, det er godt. Ja, det gør det. Ja. Patrick, Rød han er sej. det er betydning, ikke? Søren, Jo, bagefter. det er sejt, det der. Det er sejt, at han tør gøre det. Det er meget sejt. Seriøst, mand. Hvad siger du, Victor? Patrick, hvis du spiser op, så tager jeg helt sikker på, så tager Ivan den sidste. Ja, det gør jeg. Det er klart, det gør. Kom så. Du gør. Nej, du tog kun sådan en lille... Jamen jeg tog, jamen det var en lille smule af den gule, det er jeg kender. Jeg har bevist, jeg har rygmærket. Det er andre, der behøver. Nej, du havde frontmærket. Kom så. Har du spist med øder? Ned med den. Nej, det sætter sig jo i... Kom så. Sådan. Seriøst. Nej, det kan ikke være så svært. Men ja, det. Jeg har også prøvet det der. Det var det, jeg var fedt. Hvor man var ung og dum. Ja, fandme. Nej, kom nu op med det der, man. Hed nu den der. Jamen, jeg gider ikke. Jo, det går over i løbet af 10 minutter. Jeg gider simpelthen ikke det der. Hvad var det den der, han beskrev, hvor han liggede flere timer og bare... Nej. Nej, det var dage, var det ikke? Var det dage? Og ved du hvad, når det er over i ørerne, ikke også, så går det i røven. Lige bagefter. Ja. Og det går lige i piberen, når det står bare... Og det siger. Det går lidt i ørerne. Tag det roligt. Det går over på et tidspunkt. Jamen, det skal... På et tidspunkt. Nøj. Du så, hvordan jeg trådte rundt derude. Det er bare dem over benene. Altså, ja. Hvad med dig, Hans? Ej, den er god, Patrick. Store mængder. Hvad fanden er det med ørerne? Det klør helt. Hvad er det? Du forstår godt. Hans, du... Ja, jeg får frugt i øjnene. Der er ikke Nej, det er godt, det der. Der er ikke noget, som er en stor mand, står og Nå, jeg er glad for, at jeg Der er ikke noget, der bimmer i Hans. Nej. Det er rart at finde sin bløde side. Ja, skål. Jeg er ikke noget af det der. Det forstærker den lige. Ja, det er skide godt, ja. Nej, det skyller noget af det værste væk. Det er fint nok. Det var det, Hans. Det er væk. Så er det overstået. Nej, du kan ikke bare skylle den væk med. med øl. Nej. Jo, det kan Nej. man. Det kan man faktisk godt. Man kan prøve. Det hjælper ikke ret meget. Hvad med en kul viol? Eller en Bailey, det er små smør. Ja, det er jo mælk. Ja, det er det her Bailey. Mælk. Her, tag flasken på handen, og så bare ned med Bailey. Ja, det er det. Det er jo ikke Det er man tror, ikke? Man tænker, det kan jeg nok lige klare. Den skal drejes lidt op af. Han står derovre med pivting i ørerne. Jeg tør godt at sige.
Hans, du er sej. Hvad sker der med de ører der? Det får ikke klø. Summer det lidt. Ja, det er det. Nu skarper vi den. Ja, det kan Hvorfor har du røde ører? Har I hørt om noget saren? Noget saren? Han er lige så sej som Michael. Jo, du har ikke stået og walket dig endnu. Nej, men det er hårdt for øjnene, det kan jeg mærke. Spørgsmålet om han er lammet, når han ikke kan røre sig. Nej, Han er sej. Han er ikke lammet. Det kan jeg se. Han kan ovenikøbet tale. Det er store sager. Men det er stærkt. Det er fucking stærkt. Det er ikke på det var. Hvis man bare lader være med at trække vand, så er det ikke så stærkt. Er det ikke svært? Det er en udfordring. Det er godt gået. Den er virkelig seriøst. Jeg har lige ved ikke tro, det var... Det tror du ikke? Nej, det tror jeg ikke. Jeg har grint meget af buffer. I morgen, der er... Jeg ved også godt, du ringer lidt. Der er den der... Burn! Ring of fire! Er det ikke en afterburner? Nej, tror jeg sgu ikke. Jeg er ret sikker på, at det ikke er. Hvordan så er der over? Plejer det ikke at Der går cirka 10 minutter, så er der over. Så er det over. Så sidder det lidt i halsen. Ja, nu er det væk. Tror du? Der er lidt en mund, simpelthen. Det var godt fint. Der er kun gået 6 passer. Det er dejligt. Det er dig, når du kommer ind til fruen, skal Jeg snave tænker, hende, og så jeg siger hun, stolt. hold da kæft. Jeg er stolt af, at du gjorde det. Ja, det skulle lige prøves, ikke? Det skal lige prøves, ikke? Jeg skal også lige lukke andre med i døden. Ja, der var en god nede for mor inden. Nej, det var ikke stærkt. Ja. Og så tager vi lige en halv, og så da du, så er der også noget. Jeg rød fucking. Du blev også en lille smule overgået, gjorde du ikke? Jo. Hvis han kan, så kan jeg også, ikke? Ja, men da du fik det første stykke, det var ikke stærkt. Nej, men det røde, det var ikke stærkt. Det var den så ikke. Men da jeg spiste den halve, den gule der. Hold nu kæft, mand. Det er der gik cirka 30 sekunder, så havde jeg ørerne på mig. Jeg kunne lige så tydeligt mærke, når man er. Og så var jeg helt fuld i forvejen. Jeg kom jo ikke andet lige udenfor, så ørlede jeg med den samme. 2 gange. Det kunne jeg slet ikke tage.